Nu skal vi videre til en vaskeægte succeshistorie. Hovedpersonen er en 31-årig dansker, der for 2 år siden solgte sin virksomhed i Danmark, flyttede til LA og knoklede sig helt til tops. Nu er han graffitikunstner og har arbejdet for verdensomspændende firmaer som Nike og Google og American Express, men han er bestemt ikke kommet sovende til succesen. Velkommen til dig, Michael Brandrup. Tak for at jeg måtte komme. Du er jo hjemme i Danmark lige nu, fordi at du er i gang med at forberede en soloudstilling, som du skal have i København senere. Men ellers så bor du jo fast i LA nu. Ja. Hvad er de største oplevelser, du har haft som kunstner i USA indtil videre? Indtil videre, der har det været at komme gennem det meget lille nåleøje til at arbejde med et stort brand som Nike og som Google. Det var virkelig en oplevelse, hvor man kunne mærke det strømme gennem hele kroppen og tænke, hvor er det vildt, det jeg laver. Ja, det er ret vildt. Men dengang du tog springet, der havde du jo faktisk allerede etableret en virksomhed herhjemme. Men du valgte at sælge dit designbureau og forlade det, du ligesom havde bygget op herhjemme. Ja. Hvordan turde du det? Jeg tror ikke det spørgsmål om, at jeg ikke tænkte på, om jeg turde, eller er det her satset, og tør jeg? Jeg har egentlig fulgt mit hjerte og min passion. Det er egentlig det, som der har ført vejen frem for mig, og har været, man kan sige, det, der har styret den retning af de beslutninger, jeg har taget. Så det har egentlig været sådan en naturlig følelse indenfra, der har sagt til mig, at det her, det skal jeg bare gøre, og så har jeg fulgt den passion og de drømme. Så ingen nervøsitet over at forlade den trygge base og en god virksomhed? Jeg kan godt forstå, at du spørger, fordi at det ville man egentlig tænke, men jeg tror lige, jeg har tænkt så langt, jeg har bare tænkt, det her, det skal jeg bare, og så har jeg gjort det. Og så stod du ellers der i LA. Var der nogle tidspunkter, hvor du følte, at du var meget langt væk hjemmefra? Ja, jamen altså helt sikkert. Altså, det er jo en kendsgerning, at det er svært at få arbejdstilladelse, også som kunstner. Jeg er jo ikke den eneste ombud derovre, og jeg kendte ikke et øje i Los Angeles, så få et kunstnervisum, som der tog lang tid, og så få etableret et netværk derovre, startende fra ingenting. Så der har været masser af bump på vejen og udfordringer. Ja, for som du siger, der er jo mange, der gør forsøget, men det er altså også rigtig mange, som det ikke lykkes for. Og når du står der helt uden netværk, hvad gjorde du så helt konkret for at få foden indenfor? Jamen helt konkret en research-periode på en måneds tid, og min tvillingebror Morten, som også fungerer som en manager, spillede en kæmpe rolle, og det gør han selvfølgelig stadig. De første 6 måneder var det rundt og banke på dørene til gallerier. Vi lavede en liste over med gallerier, vi gerne ville samarbejde med. Og så var det rundt og sige, jamen jeg hedder Michael, jeg er fra Danmark, det her er min ting, og det lykkedes så at komme igennem, og jeg havde min første store soloudstilling i Los Angeles sidste år. Så sådan helt konkret, simpelthen rundt og slå døre ind i virkeligheden? Simpelthen, og så tog jeg til udstillinger næsten 5-10 gange om ugen, tog til alle udstillinger, jeg kunne komme til, og de mennesker, jeg mødte til de udstillinger, er også det netværk, som jeg har den dag i dag. Nu er du selv inde på, at din bror også har spillet en stor rolle i den succes, du har i dag. Vil du prøve at uddybe lidt mere, hvad det er for et samarbejde, I har? Jamen et samarbejde, det er det samme samarbejde, som jeg også havde, da vi havde designbureau i København. Og det er så fortsat til Viden Min Kunst. Og det er, at han støtter mig og presser mig til det yderste. Og det er jo godt at have den støtte fra en, der også betragter som værende min bedste ven. Og også alt, hvad der hedder salg. Jeg er egentlig bare koncentreret mig om at male, og så prikker mig på skulderen. Tror du, vi kan sælge det her for 5-6 år siden, hvor jeg stod og lavede min første verdenskort? Og det tror jeg da godt, vi kan. Og så derfra det så udviklet sig, og han har fået etableret et salgsnetværk online og salgskanaler i både i Europa og i USA også. Og så har du jo simpelthen fået Nike som kunde. Hvordan foregår sådan noget? Ringer Nike og siger, hey, du er fed. Kunne du ikke tænke dig at arbejde for os? Hvor ville det være dejligt, at du gjorde det, var. Det ville være fantastisk. Så nemt er det desværre ikke. Jeg allierede mig med en amerikansk manager, der styrer sådan aktiviteter og PR i USA. Og man kan sige, på den måde blev jeg gjort opmærksom på, at der var en slags budrunde, når et stort brand som Nike gerne vil have profileret sig med et nyt produkt. I det her tilfælde var det en ny basketballsko til en NBA-basketballstjerne. Og der vil de gerne have noget street og noget graffiti, og sender så et bud rundt til store dele af USA, så jeg har været op imod flere hundrede kunstnere, og er så røget igennem det nåleøje. Hvordan reagerer du, da du får den besked? Jamen, jeg fik den lidt tørt fra min manager, for hun skrev sådan en mail med noget masse andet, så skrev hun til sidst, nå ja, det lader til, at det job fra Nike, den går hjem. Så måtte jeg lige ringe og lige sige, kan du lige få det bekræftet? Jamen, det var rigtigt nok, og så var jeg selvfølgelig, det var så ikke til at forstå. Okay. Det er også ret fantastisk. Men på trods af alt det, du har opnået, så synes du faktisk ikke selv, at du er særlig dygtig.
Hvad ligger der i det? Altså, vi har nok fået bekræftet efterhånden, at jeg nok kan finde ud af et eller andet med en spraydåse og en pensel, helt sikkert. Men jeg er meget, meget selvkritisk, og jeg føler helt sådan, det kan blive bedre. Og det, hvor jeg er nu, der føler jeg stadigvæk, at jeg lige er begyndt. Altså, at der stadigvæk, jeg er på en eller anden bjergvandring op i et eller andet ukendt land, og på en eller anden måde, så håber jeg aldrig, at jeg nåede op. Jeg håber bare, at det bliver ved med at være den her rejse. Og derfor så har jeg en eller anden lyst til hele tiden at blive bedre, og jeg er meget, meget kritisk, meget, meget kritisk over i tal, hvad jeg laver. Hvis du på en eller anden måde håber på, at du faktisk aldrig når derop, hvad skal der så til for, at du kan sige til dig, selv, jeg er faktisk rigtig dygtig til det, jeg laver? Jeg behøver det egentlig ikke. Altså, den følelse og den person og det, jeg har for faget og det, jeg laver, det er nok i sig selv. At jeg vågner op hver morgen og tænker, hvor er det vildt, at jeg har muligheden for at leve fuldt ud af min passion. Det er fantastisk. Så du har været godt hjulpet på vej af et stærkt bagland i din bror, blandt andet. Men herhjemme, der har du jo familie tæt ved Holbæk, og der har du også masser af opbakning. Det har jeg. Og vi har faktisk en lille hilsen til dig fra din far, som du kan se her. Hej Michael. Ja, du skal lige have en frisk hilsen herfra. Det er jo unægteligt nogle år siden, vi sammen satte en ordentlig gang møbelplader op her ind til vores søde nabo, så du kunne rigtig udfolde din store passion her i livet, nemlig det at tegne og male. Og det er sådan, at hvis der er noget, du mangler at male, så kunne vi jo eventuelt sætte et par plader op her igen. Det glæder mig jo også. Altid plads på stakittet derhjemme, hvis du mangler et sted at udfolde dig kreativt. Men man kan sige, du føler stadigvæk, du er kun lige er startet. Men i en alder af 31 år har du altså allerede opnået alt det. Så hvad kan der være at drømme fremad for dig? Jamen, der ligger masser af ting, masser af spændende projekter. Lige nu er jeg rejst tilbage til LA i næste uge, og jeg har en udstilling i LA her den 16. april. Der skal jeg tilbage og lægge sidste hånd på de sidste værker. Og derefter, der skal jeg i gang med næste projekt. Og det er egentlig noget, der er startet ud fra, at jeg har oplevet en fantastisk støtte. Og siden jeg flyttede til LA, har jeg oplevet en masse støtte hjemme i Danmark med alle ting, jeg har lavet derovre, og jeg har fået en masse henvendelser på, holder du snart en udstilling i Danmark, hvornår kan vi se noget i Danmark, og det har jeg taget til efterretning, og jeg er super glad for, at jeg kan fortælle, at det næste, jeg arbejder på, bliver min nok hidtil største udstilling, som bliver afholdt i København senere her på året, så det kommer til at tage en masse tid også. Så har du og gæsterne det at se frem til, men inden du kommer så langt, så har du faktisk taget imod en lille udfordring fra os. Fordi du har jo lovet at lave et lille værk til os her på aftenshowet, og det skal du faktisk have lov til at gøre færdig nu. Og så vender vi tilbage til dig senere i udsendelsen, eller sidst i udsendelsen, og ser resultatet af det. Så jeg vil give dig arbejdsro nu og sige mange tak for snakken. Tak for godt gået. Det er godt, tak for dig. Ja, så er vi tilbage herovre i kunstnerhjørnet, kunne jeg kalde det, for vi har nemlig stadigvæk selskab af dig, Michael Brandrup, og du har stået og arbejdet på det her meget flotte værk, som du har lavet til os. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er, du har lavet? Jamen, det her værk, som jeg kalder for Daylight, er egentlig et glimrende eksempel på, man kan sige, mit grafiske design og min baggrund som graffitimaler og hele den drejning, som min måde at udtrykke sig på, har smeltet sammen. Flere parallelle forløb med grafisk design og graffiti har mixet sig sammen, både med et udvalg af både værktøj og en måde at arbejde på, som man kan sige, det er, man kan sige, er outputtet af alle de værktøjer og måder at udtrykke sig på, at det her, kan man sige. Ikke? Nu tillod jeg mig jo at kalde dig graffitikunst, men faktisk er der en meget mere nøjagtig betegnelse for det, du egentlig er. Hvad er det egentlig der? Jamen, på min titelkort vil jeg sige kunstner, og den genre, jeg bevæger mig indenfor, hedder Urban Contemporary, hvis vi skal være helt korrekt. Ja, og hvad ligger der i det? Jamen, det er en blanding af street art, graffiti og fine art, og er, man kan sige, sætter egentlig en streg under den udvikling, som graffiti har taget helt fra hiphopkulturen, hvor det var lidt underground og ulovligt, til at det nu kan ses på museum og gallerier og den anerkendte kunstform, det nu er i dag. Så det er også blevet fint kulturelt? Det må man sige. Ja. Og hvordan er det herhjemme i Danmark? Hvornår kan man opleve din udstilling? Jamen, det bliver senere på året, sidst på sommeren. Det vil vi glæde os til. Mere kan jeg ikke sige nu. Men man kan følge dig inde på din Instagram-profil, for eksempel, så kan man få din nøjagtige... Instagram og Facebook på hjemmeside. Du skal have tusind tak for dit besøg, og så rigtig, rigtig meget held og lykke, både med den her udstilling og over there i LA. Mange tak skal du have. Tak fordi jeg må komme. Sådan, og så kan vi lige